Ja, nej, næsten. Jeg har været bange for hunden. Det vil sige, at enten skulle personer, som er kommet ved, lukke deres hund ind i et rum, helst låse døren, så jeg ved, at de ikke kommer ud. Har jeg gået på gaden, så har jeg altid fundet nogle alternativer, enten gå over på en anden side af vejen, eller hvis jeg ved, at der bor en hund på vejen, så har jeg fundet en anden vej at gå på. Før hypnosen har jeg ikke prøvet nogle andre behandlinger. Jeg har modtaget 2 behandlinger. En forandring, det vil sige, at jeg har ingen angst, hvis jeg hører lyden af en hund. Jeg kan være i rum med hunden, der går på samme vej, som hunden er, når jeg møder dem. Så egentlig så har jeg det rigtig fint. Jeg kan i hvert fald anbefale andre mennesker til at prøve hypnose, fordi jeg kan i hvert fald mærke den ændring på hvordan jeg har det.